Hej Ole, det er Malte, Felicia, Anton og Anders, og vi har lavet et oplæg om pest, og det kommer lige her. Yes. Vi har lavet nogle forskellige problemstillinger, som vi så skal besvare. Blandt andet, hvad var pesten? Redegør for, hvad pesten bliver beskrevet som og forklaret i 1500-tallet med fokus på kilden Smith Pestbog. Og så et andet problemstilling. Hvad ønskede kongen, der skulle gøres, når der var pest, hvis man kigger på den kongelige befaling og Christian den 4. Reses 1625 og 1643. Og så med det sidste være, vil det daværende tiltag hjælpe til at forhindre smittelsen af pesten, hvis vi kigger på den viden, vi har i dag? Yes. Så det første spørgsmål var, hvad var pesten? Og pest er en infektionssygdom, som er forårsaget af en bakterie. Sygdommen den forekommer i to former, i byllepest og lungepest. Og ved begge former ses hurtigt indsættende høj feber, utilpashed og nogle gange konfusion. Sygdommen kan behandles med antibiotika, og der er stor chance for at overleve, hvis man kommer hurtigt i behandling. Den sorte død, som den også blev kaldt, slår op til 25 millioner mennesker ihjel fra 1348 til 1353. For pestens vedkommende taler forskere i dag om 3 pandemier. Det vil sige epidemier, som rammer stort set hele verden. Der var den første pandemi i perioden 540-750, den anden pandemi i perioden 1347-1750 og den tredje pandemi i perioden 1890-1950. Så vil jeg lige give et citat, som er fra pesten i Firenze. Og der står, som Guds retfærdige vrede har sendt over os dødelige til vores forbedring, på grund af himmellegemernes bevægelser og vores egne misgerninger. Og i hele Europa, der kom sygdommen som sådan et chok på en måde. Og man tænkte ikke, at sygdommen var forårsaget af smitte, men derimod, at det var Gud, som havde udvalgt, hvilke mennesker, der skulle leve deres sidste tid. Sådan en form for oprydning i Guds rige. Pesten kommer originalt fra Østen, og den spredtes derefter til resten af verden i takt med, at opdagelsesrejsende og dyr kom fra sted til sted. Så kommer det næste. Det er at redegøre for, hvordan pesten blev beskrevet og forklaret i 1500-tallet med fokus på kilden Smith Pestbog. Og det er altså den her tekst 6, som er udgivet i 1553. Hvor der er, at i begyndelsen så står der, at man skrev lystigt efter hinanden. Det vil sige, at han har nok taget dele af sin bog fra andre. Den er skrevet af Henrik Schmidt, og så starter den. Det vi har fået, den starter med at være skrevet til en provst i Lund. Jeg citerer: kære Claus, min særlig gode ven. Ja, så det starter med at være sådan en fortale, hvor det er, at han ligesom får forklaret, at pesten er, hvad man siger, en særlig Guds straf. Teksten indeholder altså en beskrivelse af pesten som værende kold, som kommer af ondt, forgiftet hver lugt. Og når man så indånder den her onde luft, så bliver man smittet, og den forgiftede lugt spreder sig så til hjertet. Og når den har spredt sig til hjertet, så er det så her, man kan smitte andre mennesker. Og det kan man ligesom sige, at man tænkte jo ligesom, at det var Gud, og det her med, at den gang, så var Gud en kæmpe del af hverdagen. Og det var ikke bare Gud, der skabte verden, men det var også ham, der ligesom fulgte den og straffede dem, der skulle straffes. Ja. Okay, så den næste del, der er i den her kilde, det er, at der kommer et citat, eller hvad kan man sige, en genfortælling af Morten Luther, som i virkeligheden er Martin Luther. Og han er jo doktor, og han mener, at der er mange, der tester Gud, eller ikke tager imod de ting, der skal forhindre dem i døden eller i pesten. De tager altså ikke de forholdsregler, som der skal tages, og de fester med de syge, men han mener, at man skal gøre brug af de urter og den lærdom og de forholdsregler, man kan tage for at kunne leve et godt og langt liv, som Gud så har til hensigt ifølge ham.
Så det er altså det her med, at opfattelsen er, at vi er sat på jorden for ligesom at arbejde, så når vi bliver syge og så videre, så skal vi ligesom kæmpe for at leve. Vi skal ikke bare lade det hele stå over til Gud, men vi skal også kæmpe, fordi at så er vi ligesom værdige til at være på jorden, hvis man kan sige sådan. Yes. Den næste del, det er mere om det her, hedder om pestens årsag og begyndelse. Og det var det her med, at man sagde, at det var stjernernes indflydelse, som var med til, jeg citerer, at forgiftede vandet, jorden og luften. Så det er det her med, at ligesom når der er solformørkelse, og når nogle af planeterne står i jomfruens eller tvillingens tegn, så mente de, at der ligesom, så skete der nogle ting, så blev tingene forgiftet, og derfor kom der sygdom og sådan nogle ting. Så opfattelsen eller forklaringen var ligesom, at der må være en mening i det, man ligesom kan læse igennem universet, fordi det også er skabt af Gud. Så derefter kommer der det her med, at det ligesom er den onde damp og røg, der siver fra de døde dyr og mennesker. Og det var ligesom en generel opfattelse, at man tænkte, at pesten kom fra den her onde lugt. Så han bruger altså citater fra andre og opstiller forskellige løsninger på spørgsmål omkring det her med pesten. Men han fortæller ikke om sine egne erfaringer, hvilket jo kan man sige er ærgerligt, men han får ligesom sammenfattet nogle forskellige idéer. Ja, og jeg har så tredje problemstilling, og den lyder således. Hvad ønskede kongen, der skulle gøres, når der var pest, hvis man kigger på kongelig befaling og Christian den 4. recess 1625 og 1643. Og kilden kongelig befaling er fra 1562, det vil sige 9 år efter udgivelsen af Smiths pestbog. Okay. Og er en befaling fra kong Frederik den 2., som vidner om, at mange kvæg og svin er døde og ikke er blevet transporteret ud fra landet, men derimod blev liggende til at kunne lugte gennem sommeren, hvilket man på den tid tænkte var den måde pesten spredte sig fra mand til mand. Derudover var der møg på gaderne i København, og det skulle også ændres, og dem der ikke gjorde en indsats og tømmer deres skrald uden for byen, skal straffes med en bøde til byen. Man forsøger at gøre en indsats for at mindske urenheder og skidt, da man troede, man blev smittet med pest gennem luften eller lugten. Kongen ønskede at ændre på mængden af lugt, og dermed ændre mængden af pestramte. Kilden Christian den 4. recess 1625 og 1643 er en samling af et større lovkompleks, som blev udgivet i 1625 og 1643. Det er en mere detaljeret gennemgang af, hvad man skal gøre, når der opstår pestudbrud. Yes, og der var så en række ting, som kongen mente, man skulle gøre ved et pestudbrud, og listen den kommer her. En mindre gruppe af udvalgte skal være opmærksom på skibene og varerne, der kommer fra udland, indlands, og rapportere til borgmester osv., når der er sygdom eller smittefare, så der kan handles. Man skal bede og påkalde Gud for at mildne hans vrede og straf. Hvis en person vil ud af et sted, hvor der er sygdom, skal de sendes tilbage eller indlægges på pesthuset, eller værtshuset, der fungerer som pesthus. Breve, der kommer fra smittebefængte byer, skal være under ild eller røg, når de åbnes, og hvis et skib kommer fra et sygdomsland, må skibsfolk eller varerne ikke komme i land. En pestmester skal ansættes, som skal hjælpe de syge. Der skal sørges for, at der kommer medicin og så videre, når der er frygt for, at der udbryder pest. Det skal sælges billigt eller købes af byen til de fattige, som ikke selv kan betale. Man skal indføre fremmede frugter, når der er sygdom, og gaderne skal tjekkes for, om de har holdt rene. Pesthuset skal være ved en kirkegård. Man skal bede i kirken og hjemmet til Gud, men også minde hinanden om, at man ikke skal være sammen med andre syge. Og hvis der opstår pest i et hus, så skal de blive inden døre og ikke lukke nogen ind eller ud, men også ansætte nogen, der kan hjælpe dem i huset. De fattige og syge, ligesom ovenstående, skal dog have penge til mad og medicin. Unødige besøg er forbudt, ikke store fester, kun i eget hus med egen familie. Når nogen er død af pest, slægtninge og naboer, så skal de så mødes i gården, når livet bæres ud,
Man må ikke gå ind i huset. Ja, Ja. godt nok. Så altså, det er jo det her med, altså, er kilden så god, eller de her kilder så gode til ligesom at kunne forklare, hvordan man sådan tænkte på den tid og sådan noget. Og altså man kan sige, at det er en rigtig god kilde, fordi det ligesom er kongen, der har udsendt det her. Det er ikke bare en eller anden bonde, som har gået og tænkt det, og det er heller ikke bare kongen, der har gået og tænkt det. Han har rent faktisk skrevet det ud til byerne, og altså virkelig gennemskrevet, hvad det er, der skulle gøres. Og derover så blev man også straffet, hvis det var, at hvis man ikke, hvis man ikke overholdt de her love. Så altså, de har virkelig været desperate, fordi at de har jo ikke sådan vidst, hvad det er, der virker, hvad der ikke gør, i forhold til sådan noget videnskabeligt, kan man sige, som vi gør i dag. Men de har ligesom kunne se, at det virker, hvis det er, at vi ikke lader en syg komme ind og smitte hele byen. Men på samme tid så er det også det her med, at de var jo også vant til, at der var meget død dengang på den tid. Altså børn døde meget normalt, og det var en meget sådan hverdagsting, hvis man kan sige det sådan, som det ikke ville være i dag. Så det beretter altså også om, at der var virkelig meget død og desperation for ligesom at kunne forhindre det. Ja. Ja, og jeg har så fået det sidste spørgsmål, som er, eller problemstilling, som er, vil daværende tiltag hjælpe til at forhindre besmittelsen af pesten, hvis vi kigger på den viden, vi har i dag? Og det er altså de her tiltag her, som, som Anders han har snakket om. Og altså med den viden, vi har i dag, så pesten, så ved vi, at den smitter altså gennem en bakterie. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men Yersinia pestis. Ja. Og bakterier, det er jo sådan en meget lille eksistens, og på daværende tidspunkt, så havde man ikke ligesom den her teknologi, som, altså den rækkede ikke helt så langt, som man ligesom gjorde muligt. Så skal jeg starte forfra. Ja, jeg kolder det bare. Okay. Altså på daværende tidspunkt, der rækkede den teknologi, man havde ikke nok til ligesom at muliggøre opdagelsen af bakterier. Og altså, ja, opdagelsen den skete så en gang, hvor der er forskere, de begyndte sådan at kigge mere indad, i stedet for at kigge ud mod rummet og sådan noget. Ja, og i dag, der findes pest ikke i form af en sygdom, der kan smitte fra menneske til menneske. Og nogen mener, at den heller aldrig har gjort det. Men derimod, så smitter den sig gennem rotter og generelt næver, der kan være bærere af den her bakterie. Dog så er der nogen, som mener, at, og jeg citerer, at dette ikke er svaret, da middelalderens sorte død ser ud til at have smittet fra menneske til menneske. Forskerne diskuterer stadig om den sorte død var forårsaget af rotter, lopper eller noget helt tredje. Og med den viden, så kan vi altså ikke helt sådan nøjagtigt konkludere, hvilken indflydelse tiltagene har haft på besmittelsen af pesten. Men vi ved, at pesten efter al sandsynlighed har smittet fra menneske til menneske, fordi at epidemien den ligesom har dræbt sådan store mængder af mennesker. Og derfor så må de forskellige tiltag, som generelt sådan gik ud på at holde de ramte og deres, altså når de var døde og alt der bare havde med sygdom at gøre, og så raske mennesker, de skulle ligesom isoleres eller sådan være sådan separat, sådan hver for sig. Så derfor så må de tiltag, som ja, de må have haft en virkning, en positiv virkning. Ja.